Hej igen, venner. Velkommen til anden del af vores dækning af vores tur ned gennem det flotte kvarter af Carlsberg. Eller den del af Carlsberg. Som I sikkert kan fornemme her, så har vi, så vi ikke husker rigtigt, så vi kan røge den ud af, det kan vi ikke. Men der har vi Hans Christian Andersens hus, eller i hvert fald den del, det er. Og desuden så er der også en hus over på den anden side, som også hører dertil. Man kan sige meget om de her huse, hvor folk færdes og sådan noget. Vi er nede af Bjerreskovvej. Jo, det hedder den vist nok, det der Bjerreskovgade eller sådan noget. Men det ser vi nok på enden af vejen. Og derfor vil vi gerne vise jer lidt af den her vej også. Man kan sige, på mange af de her måder er det en rigtig god tur. Den her side her, går lige lidt hurtigt ned igennem vejen her. Hvis jeg kan fornemme, så er der også mange biler, der kører ned her. Og så kan I se det her sådan et pæne, flotte hus. Det er også meget pænt. Jeg ved faktisk ikke lige helt, hvad det er for et hus, men det kommer vi nok til på et tidspunkt. Der er en grund til, at vi ikke filmer indenfor i det her pengehus, der er. Det vil sige, at det er på grund af, at vi respekterer den sikkerhed, der er. Og det, der ellers er omkring os. Og så kan I ellers se, at vi har sådan et pænt gammelt hus på vej nedad. Det er ikke bare flot, det her. I skulle tage og prøve at komme hernedad, synes jeg. Og så kan jeg jo like mine videoer og sådan noget, hvis I har lyst til det. Det meste af det er jo en del af Carlsbergs bryggeri. Og ja, det er der fuldt par vejer i gang her. Faktisk mange af de her pæne gamle huse, der hører til H.C. Andersen. De fleste af dem er måske en lille smule nyere, men sådan skal det jo også være. Og vi er jo faktisk ned på ned til Valby Bakke, eller den ene af dem er Valby Bakke. Så se, at på vores venstre side her, der har vi så Bjerregården. Den er meget flot, synes jeg selv. Der bliver bygget på livet løs. Det meste af det er her hjemme. Nu viser jeg lige her i højre side, men det er stort set til Carlsberg. Og det respekterer vi også, sådan som man ikke får vagterne i nakken. Men nu kommer vi over til
den vej, hvor vi skal til at slutte og til den første af Dalbyvarterne, som fører videre ud til den rute, vi har været på her for 2 dage siden. 3 dage siden, vil jeg tro, det er. Og så håber jeg bare på, at I har fulgt med. Og ja, det er så inde på Bjerregårdsvej. Og så kan I så se en del af Valby Bakke, der går herned af. Men det filmer vi på den tidspunkt. Og så håber I har jo fulgt med. Og så siger vi så tak for denne gang. Og så husk at abonnere og subscribe og like og måske en lille kommentar. Så hygge hej derude. Ciao.